I dag skal vi kigge lidt nærmere på en ny tablet fra Acer, der hedder A100. Der taler om en 7-tommer tablet med Tegra-processor. Hvis vi kigger her i bunden, så har vi en par højtalere, HDMI-stik, dock-stik, USB-stik og et laderstik. Reset-knap. På siden er der en kortløser, som microSD-kort. Volumen-knap op og ned. En tænd- og sluk-knap. Undskyld, en lås-knap. Tænd- og sluk-knap. Stik til hovedtelefonen. Bagpå her er der et kamera. Og skærmen. Så vi skal prøve at fyre op for den her. Selve oplevelsen med skærmen er egentlig ganske udmærket. Det kører rimelig glidende. Der er ikke rigtig noget lag, som man kan se på de lidt billigere skærme. Så vi skal prøve at gå på nettet. Så kører det egentlig også ganske fornuftigt. Rimelig hurtig browser. Nemt at komme frem og tilbage på siderne. Og kender man Android styresystemet, så kender man også browseren her. Går så på mobiludgaven her. Prøver at slå på den fulde version. Så ser det faktisk også ud, som vi kender det fra computeren. Den er udstyret med en Tegra-processor, så multimediedelen og videodelen er der rimelig stor fokus på. Prøv at se en lille video. Det fungerer også, som man kender det. Lad os prøve at se, om vi kan finde et spil. Så nu skal jeg se, så er grafikken egentlig også ganske udmærket i forhold til at tale om en rimelig billig tablet. Men det hele det kører egentlig ret fornuftigt. Og der er selvfølgelig mulighed for at hente en masse andre spil, hvis man har lyst til det. Der ligger et par forslag herinde i forvejen. Ellers så er det jo Android styresystemet. Og det vil sige, at programmer dem henter du på Android Market. Du kan selvfølgelig installere e-bøger osv. på den. Spil, som det passer dig. Og størstedelen af brugerfladen kan jo egentlig konfigureres, så det passer lige netop dit behov. Herude har du forskellige favoritsider eksempelvis, og igen noget du kan gå ind og customize, som det passer dig. Det var sådan lige hvad vi havde at sige omkring Acer Iconia A100 i første omgang. Du kan selvfølgelig læse hele reviewet inde på ereviews.dk inden længe. Vi ses. Hej.